YouTube. I dag har jeg en, som er stor Armin-fan. Det er Mikkel. Hej. I dag skal vi lave en spørge-challenge. Jeg har lavet med en, der hedder Siggy. Og hvis I vil vide, hvad jeg hedder på Snapchat, så hedder jeg... Thor Mikkel Hansen 1, 2, 3. Nej, det er Instagram. Nå jo, for helvede. Thor Mikkel Hansen 1, 2, 3 på Instagram. Ja, det er på Instagram. På Snapchat. Det finder jeg lige ud af. Ja. Starter du? Det må du fandme gerne. Okay. Okay. Hvad var det lige? Okay. Bare spørg en masse. Okay, hvem er din yndlings-YouTuber? Man må vælge, skal vi sige, så mange man har lyst. Ja. Måske skal jeg fortælle det på engelsk, fordi hvis nogen af de kender YouTube. Nå, ja, okay. Ja, så jeg fortæller det lige på engelsk, hvis der er nogen kendte YouTuber. Det håber jeg. Har video. Ja, Link op til Aarhus. Aarhus der er oppe på det der billede. Ja, Aarhus. my favorite YouTubers is Miniminter, Togizzle, W2S, Harry, that guy, Basenga, Circa, KSI, he's a very funny guy, Deji, and then Armin, and yeah, that's just them. Okay, nu ser jeg lige, hvad dansk er. Så, okay, det var min yndlings YouTuber. Og Thor, han har sådan en underlig drikkedunk, hvor han har lavet et hul oppe i toppen. Sprøjter han. Okay. Så er det mig til at spørge, hvem er din yndlings YouTuber? Okay, min det er Armin Morten Mønster, KSI, W2S og Rasmus Brohave. Til dig, hvis du ser med derude. Jeg har lige en ting, og der er IQ. Du er pissesøj. Hvem? IQ. IQ Miller. Hej Dalve. Armins far. Okay, det er dem. Hashtag Armin fan. Hashtag Armin er ligger på Instagram. Okay. Hvem er din yndlings håndboldspiller? Min yndlings håndboldspiller, det er fandme Mikkel Hansen. Fordi det kan I nok godt forstå. Jeg hedder Mikkel, og han hedder så Mikkel Hansen. Og min nummer 2, det er, det er fra Aarhus. Der er det, det bliver fandme Rød Krav. Det er dem. Ja, vi har også de samme yndlings håndboldspillere. Ja, okay. Nu kommer vi til fodboldspillere. Ja. Må jeg starte? Ja. Sanchez, Ja, han er fandme. Neymar, Ronaldo, Ja, Messi, Suarez, Bale, Benzema, Ramos, næsten hele Real Madrid og Barca's hold. Og Sanchez og hele Arsenals hold. Og så Vardy og hele Leicesters hold, hele City's hold, hele Premier Leagues hold. Alle holdene elsker jeg bare. Det er en high five. Jeg har lige en ting at sige. Så El Clasico. Real Madrid Barca. Real Madrid vandt 2-1. Det er fandme vildt. Ja. Og Nu er det til tennisspillere. Nej, nu er det mig, der skal sige Nå, jo. Okay, min yndlingsfodboldspiller. Jeg skal faktisk spørge dig, hvem er din yndlingsfodboldspiller? Min er Ronaldo, Messi, Neymar, hele Arsenal-holdet, hele den engelske liga. Det er det. Okay. Yndlings tennisspiller. Tennisspiller. Jeg ser fandme ikke tennis.
Min er Karoline Wozniacki. Ja, hun er fandme ulækker. Hashtag. Hvor klam, Thor. Det er pisse ulækkert. Okay. Okay, så mig. Hvad er dine yndlings fra klassen? Altså dem, jeg er sådan forelsket i. Ja. Nej, for helvede. Alberte, hun er fucking lækker. Mie, hun er fucking højt. Fuck det for helvede. Hun ved allerede godt, at jeg er forelsket i hende. Alberte, hun er mega pæn. Og smuk. Fucking lækker. Alt er perfekt. Mie, hun er pæn. Hanna, hun er pæn. Ej, hun er lidt lille. Ej, ja, hun er stadig pæn. Og så er den fugl derude i min have, den er pæn. Så det er fandme sort. Det er for klasse. Nå, så Mathilde. Amalie. Fuck. Og så Amalie, som ikke er sådan, hun er sådan halv, selvom hun er min kæreste. De har været kæreste. Så er det dig, Mikkel. Okay, min det er Alberte. Hun er fucking lækker, jeg forelsker hende. Hashtag, jeg er lækker, hvis du okay. Ej, hallo Alberte, hvis du ser den her video, prøv lige, hvad med pænest? Jeg kommer lige om lidt. Ej, okay, det skal jeg passe på os. Fuck you, YouTube. YouTube er det fedeste i verden. Hashtag det der. Mikkel, tag lige med YouTube, jeg skal lige hen. Okay, hej YouTube. Hvad er det, du får lækker? Okay, og mine andre, det var Mie, Mathilde, og Amalie, hun er først fucking lækker. Og så har vi, fuck mit hår, det er så okay. Og nu skal I bare se, at Thor han er sådan ret cute. Og husk nu at hashtag FIFA 16 Look Edition, så kan I vinde det. Nej! Okay, hallo. Prøv lige. Mikkel, vi skal lige være pæne. Og han bruger briller. Ja, Thor han bruger briller. Og alle dem, der ser med ud, det er rigtigt. Han bruger briller. Okay, Alberte, hvem er lækrest? Det får vi at se, når vi kommer i skole på mandag. Måske, hvis hun har set videoen. Prøv lige. Det er rigtige briller, det kan jeg selv bevise. Ja, der Prøv at står... kig. De er kraftige. Hvis der står... Kig. Jeg er sådan... Kan I se, at jeg er pisse... Kan I se, at Thor han er fucking lækker? Nej. Okay, Hashtag, vi ses, Mikkel. ej, for helvede, Thor, nu ødelægger mit hår. Det er fucking lækkert, eller? Okay, YouTube. Ja. Ses derude, mand. Skal vi slukke?